Kina-konflikten, og at lande som Cuba, Kina og Rusland er med på den agenda. Og det er jo klart, at Kina og Rusland er med på den, fordi at hvis OIC-landene kan få lov til at undertrykke folk uden kritik for at kritisere islam for eksempel, jamen så kan Kina og Rusland få lov til at undertrykke folk for at kritisere styrene der uden kritik fra FN. Så man kan sige, at the bad guys sidder og vasker hinandens hænder og sørger for at tyse kritik ned. Der har ingen fordømmelse været for eksempel af Sudan, af Sri Lanka, af Saudi-Arabien eller Kina. Sudan har været oppe og som et emne for Menneskerettighedsrådet, men der har ikke været vilje til at fordømme Sudan. Og der snakker vi altså om et land, hvor 300.000 mennesker muligvis er blevet slået ihjel eller på den ene eller på den anden måde, som led i den konflikt, og hvor millioner er på flugt, og hvor det amerikanske udenrigsministerium er den opfattelse, at der er tale om et folkedrab. Det har man altså ikke kunne svinge sig op til at fordømme. Man kan selvfølgelig også sige, at Saudi-Arabien vil også være nærliggende at fordømme. Så har man gjort noget andet. Man har holdt nogle ekstraordinære sessioner omkring finanskrisen, for eksempel finanskrisen og menneskerettigheder, hvor en lang række lande har ment, at finanskrisen krænker menneskerettigheder, fordi det går ud over de fattigste. Og man har lavet resolutioner om menneskerettigheder og klimaforandringer, hvor påstanden er, at klimaforandringer er i strid med menneskerettighederne. Og det er jo klart, at finanskrisen og klimaforandringer, det er alle sammen vigtige emner, men de har ikke særlig meget med menneskerettigheder at gøre. Dermed udvander man begrebet, og man bruger det som et trumfkort i politiske spil. Det bliver et trumfkort for politiske særinteresser, og man bruger det til alt muligt andet end til den kritiske dagsorden, som burde være rådets fornemmeste funktion. Et særligt punkt har været meget væltende, og nok det, som er bedst kendt i offentligheden, det er Menneskerettighedsrådets forhold til ytringsfrihed. Menneskerettighedsrådet har vedtaget en række resolutioner omkring såkaldt defamation of religion, altså religionskrænkelse, og det er selvfølgelig igen OIC-landene. Og når man siger defamation of religion, så er det underforstået islam, som er den religion, der ikke må krænkes. Det har jeg taget et eksempel med på den seneste resolution på ordlyden i den, hvor Menneskerettighedsrådets flertal udtrykker deep concern about deliberate stereotyping of religions, their adherents and sacred persons in the media, or deplores the use of the print, audiovisual and electronic media, including the internet. Og her er det interessant, to incite acts of violence. De fleste kan forstå, at der skal være en undtagelse for ytringsfriheden, hvis du opfordrer til vold. Men hvad er det opfordring til vold imod? Mod any religion, as well as the targeting of religious symbols and venerated persons. Så det er altså ikke personer, vi snakker om at beskytte her. Det er en abstrakt idé som en religion og en religionens symboler. Og det er klart, at når der står targeting religious symbols and venerated persons, så handler det i høj grad om Mohammed-krisen. Det skriver de OIC-landene meget, meget tydeligt. Det er særligt Mohammed-krisen og Geert Wilders film Fitna, som man gerne vil sørge for aldrig nogensinde kommer op igen. Man vil simpelthen have en juridisk bindende beskyttelse af religioner, særligt islam i FN-regi. Og det er jo klart, at det er fuldstændig ude af trit med beskyttelsen af ytringsfriheden. Ytringsfriheden skal naturligvis give mulighed for kritik af religion. Og vi kan også se, hvordan det her konkret i de lande, OIC-lande, bliver brugt til at undertrykke befolkningerne. Jeg ved ikke, om I kender den egyptiske blogger Karim, som på 4 år sidder fængslet i Egypten for at have fornærmet islam. Så det er jo ikke bare noget, som kan medføre selvcensur i Vesten. Det er i virkeligheden noget, som kan gå ud over befolkningerne, først og fremmest også i høj grad muslimer selv, i de muslimske lande, fordi at regeringerne misbruger det her til at indføre censur. I generalforsamlingen er der lige her den 12. november i den, der hedder 3. komité, vedtaget en ny resolution om defamation of religion. Og i generalforsamlingen sidder der sjovt nok, i 3. komité sidder de samme lande som i generalforsamlingen, så den bliver også vedtaget med 99% sikkerhed i generalforsamlingen.
Og der er faktisk vedtaget en resolution hver år siden 1999, enten i generalforsamlingen, i Menneskerettighedskommissionen eller Menneskerettighedsrådet. Det, der var det spændende, da Obama-administrationen kom til, var, hvad vil det betyde for mekanikken i Menneskerettighedsrådet? Vil det betyde, at Menneskerettighedsrådet forbedrer sin praksis, eller vil det blive mere af det samme? Bush-regeringen havde under John Bolton, som var deres FN-ambassadør, boykottet rådet og sagde, at vi deltager kun, hvis det har vores overriding national interest, altså hvis det var virkelig noget, der havde amerikansk interesse, og de søgte heller ikke om medlemskab af rådet, som de havde fået automatisk, hvis de havde løbet. Desuden har kongressen jo tilbageholdt et stykke funding til FN, som svarer til det, som FN bruger på Menneskerettighedsrådet, som udtryk for den afstandstagen, man har taget til Menneskerettighedsrådet. Men Obama-administrationen valgte at sige, nu skal vi gøre noget ved det her, vi vil deltage igen og prøve at få det tilbage på sporet. Og i oktober vedtog Menneskerettighedsrådet så en resolution om ytringsfrihed, som var sponsoreret af Egypten og USA, og som man måske kan se som et udtryk for en realisering af den tale, Obama holdt i Kairo, som handlede mere om dialog end konfrontation, at det var vejen frem mellem Vesten og muslimske lande. Og den resolution indeholdt der nogle gode ting, men den nævner også religious stereotypes og tager afstandtagen fra det, altså en indirekte endorsering af OIC-landenes agenda. Den nævner selvfølgelig ikke ordet defamation of religion, men den nævner religious stereotypes. Og når man læser udlægningen for OIC-landene, Pakistans ambassadør for eksempel, så er det klart, at OIC-landene opfatter det her som en stor sejr, fordi det giver dem noget at gå videre med i deres forsøg på at få vedtaget en tillægsprotokol til FN's racekonvention, som vil gøre det forbudt at fornærme religioner. Det sjove ved det her er, at jeg ved ikke, om I kan huske Durban 2-konferencen, hvor jeres udenrigsminister gik op på talerstolen, efter Ahmadinejad havde skældt ud på alt og alle. Den racismekonference, der blev holdt i april. Den konference boykottede amerikanerne, fordi, blandt andet fordi, at den var problematisk i forhold til ytringsfriheden. Men alligevel laver man altså sådan en resolution med Egypten, som rent faktisk var værre end Durban 2 outcome document, som amerikanerne altså ikke ville underskrive. Så indtil videre har vi altså ikke set, at den amerikanske blødere linje har betydet, at man kunne ændre man ligesom kan ændre dynamikken. Vi så det også med Goldstone-rapporten, altså rapporten omkring, hvad der skete i Israel-Gaza-konflikten. Der kunne amerikanerne heller ikke, der var ikke særlig mange lande, som stemte imod den, der kunne amerikanerne altså heller ikke ændre på, hvad der var en meget ensidig rapport, uanset om man støtter den ene eller den anden side i den konflikt, så kan man ikke komme ud om, at det var en meget ensidig rapport. Durban 2 var ikke den sejr, som Danmark og andre hævdede, og Menneskerettighedsrådet er ikke blevet styrket af den amerikanske, indtil videre i hvert fald, af den amerikanske deltagelse, når det kommer til ytringsfriheden. Som jeg nævnte, så er det i Genève, så forsøger OIC at få en juridisk bindende tillægsprotokol til FN's racekonvention, der skal inkludere religion. Og i det her i et brev til så skriver OIC-landene direkte, at Danmark og Holland bevidst har gjort grin med profeten Mohammeds personlighed med henblik på at krænke muslimers følelse. Det er udtryk for psykologisk vold, og derfor mener OIC, er påstanden om, at menneskerettighed alene skal gælde for individer, ikke troværdig. Så det er en måde, hvor man tydeligt ser, at menneskerettighedsbegrebet bliver vendt på hovedet. Man skal beskytte abstrakte idéer, end ikke individer. Og det er altså nogle af de her tanker, som bliver vedtaget i resolution efter resolution i FN. Godt nok ikke enstemmigt, men trods alt. Og der er altså en fare for, at de her tanker kan trænge ned og blive for eksempel reflekteret i afgørelser fra menneskerettighedsorganer, hvis den udvikling ikke bliver stoppet. En anden ting, som man vil indføre med menneskerettighedsorganer,